Har du brug for trådløs videoovervågning, så har jeg her 5 grunde til, hvorfor det her UniView-sæt det er det bedste, der er på markedet til dig. Den første ting, det er, at harddisken er installeret, og det hele er klar til brug. Kameraerne de er konfigureret, og du skal sådan set bare tilslutte dem til internettet og scanne QR-koden, så har du det på din telefon. Den næste ting, det er en virkelig smart funktion, der hedder ANR. ANR, det beskytter dine optagelser, så det vil sige, hvis harddiskoptageren bliver stjålet, jamen så optager den videre ud i kameraerne. Hvis det så er et uheld, harddiskoptageren bare er blevet slukket, eller forbindelsen har været mistet, jamen så går harddiskoptageren faktisk selv ud i kameraet og spørger om, hvad for nogle optagelser kameraet har, som optageren ikke har, og så downloader den dem ned på optageren, så du aldrig opdager, at der har været en afbrydelse. Den tredje ting, det er netværket. Optageren har sit eget Wi-Fi-netværk, og du har faktisk mulighed for at lave kaskade, så det vil sige, hvis optageren den er placeret længere væk fra kameraet, end det kan række, så kan du faktisk forbinde kameraerne til hinanden, sådan så den ligesom forlænger signalet op til en meget større afstand. En anden smart ting ved, at harddiskoptageren den har sit eget Wi-Fi, det er også, at du er uafhængig af dit eget Wi-Fi, det vil sige, at du kan skifte router og internetudbyder, som du vil, uden du skal omkonfigurere anlægget. Den fjerde ting, det er, at det fornuftige kamera i god kvalitet, så det vil sige, at de kan optage 25 billeder i sekundet, de er fuld HD, og de har 30 meters night vision. Den femte ting, det er, at systemet understøtter app, så det vil sige, at du kan bare scanne QR-koden, og så bliver den forbundet til din telefon. Men du har faktisk også mulighed for at forbinde systemet direkte til dit tv ved et HDMI-kabel eller VGA-kabel. Så hvis du hører en lyd, så har du mulighed for lige at skifte til en anden HDMI-kanal på dit tv og se, hvad der sker rundt om dit hus. Så skal du bruge Wi-Fi, eller har du spørgsmål til systemet, eller skal du bruge noget, der kan række endnu længere, f.eks. nogle af de systemer, vi har, der kan række op til 10 km, jamen så tag endelig fat i os, og ellers så kan du købe kittet på linket herunder. Tak fordi du kiggede med.